Velkommen til Mega Sølle. Jeg er Sølle, og i dag skal jeg annoncere, at der er en konkurrence, hvor du kan vinde den her formidable Mega Sølle Kop. Konkurrencen er simpel. Det eneste du skal gøre, det er at svare på et spørgsmål nede i kommentarfeltet. Siden jeg startede den her YouTube-kanal, så har jeg haft mange visninger fra danske seere. Men hvad der overrasker mig, det er, at 2% viser det sig kommer fra et andet europæisk land. Hvilket land er det? Det er konkurrencespørgsmålet. Du må kun svare én gang. Ledetråden er, at det er et europæisk land, og at det ikke er noget, man kan regne ud, fordi jeg er lige så overrasket, som I sandsynligvis vil blive, når I finder ud af, hvem der har vundet, eller hvad det rigtige svar er. Når der er en, der har svaret rigtigt, så laver jeg en lille video, hvor jeg annoncerer vinderen, og så skal jeg nok sørge for, at den kop bliver tilsendt dig, eller bliver givet i hånden, eller hvad der nu skal til. Koppen er det pureste porcelæn. Den kan indeholde og omfavne, hvad end du hælder i den. På fronten står der Mega Sølle, på bagsiden har vi nogle klassiske PlayStation controls. Skriv i kommentarfeltet svaret på spørgsmålet, hvor kommer de sidste 2% af mine visninger fra. Det er et europæisk land, og det er ikke noget, som man kan regne ud umiddelbart. Så ja, get løs. Vi ses på onsdag. Så må du gå ned i Select Characters. Ja, du quitter simpelthen. Ja, nej, nu har vi jo prøvet det. Nå, Er det ikke det? Det forkerte produkt, du har fået.